Der har godt nok været mange at vælge imellem. Jeg prøver at sortere nogle ud, fordi de har haft nogle specielle betydninger. Hvis jeg går tilbage til Genk, der havde jeg Junya Ito. En japansk A-landsholdsspiller. Altså helt vanvittig 1-mod-1-spiller. Jeg kan afgøre kampe på egen hånd. Så havde jeg Christian Eriksen, det er klart. Jeg tog ham ind på debut, da han var 15. Måske det største potentiale, jeg har arbejdet med for så ungen alder. Simon Kjær, hans karriere A-landsholds anfører hele vejen igennem som ung knægt til Palermo, og hvilken rejse han har været på. Alexander Bar, på hans rene talent ville han jo nok ikke komme på en top 5 på det. Men at se hans udvikling, hele den der rejse, til at han har stået nu her på 2,5 sæsoner og vundet, jeg ved ikke, 8 trofæer eller sådan noget, og var tæt på i sommer, så ved jeg, at skifte til Barcelona. Christian Bakbak, måske ikke på rent talent, har været det største, men når jeg ser på den betydning, han havde for FC Midtjylland i den tid, jeg var der, og have ham på banen som den værdibærer, en helt vanvittig epokegørende spiller i for mit vedkommende.